Brav. I krisetider gælder det om at tænke nyt. I 57, da vi iværksatte folkepensionen, tænkte vi først og fremmest på at skabe tryghed for alle. Jeg tror, at den eneste vej ud af krisen er at tage arbejdshandskerne på. Mine hænder er bundne. Hvad taler du om, Thorvald? Vi hænger jo bare her. Vi kan jo ikke lede landet frem mere. Ja, vi kan vel inspirere? De har glemt os. Vi skabte den velfærd, som nu bliver kørt i sænk af disse blå dværge. Den blå farve varsler nattens komme. Jeg drømmer altid om, at snoren, jeg hænger i, knækker. Så jeg falder ned fra væggen og rammer en minister lige i nakken. Det vender, Thorvald. Håbet kommer. Kan I høre noget? Nej. Her er alle døve. Der kommer altså nogen. Det eneste, der kommer, er mere møg fra højre. Thorvald, vær nu stille. Jeg vil bare ned. Stavning. Kom i ramme. De fjerner os. Vi ryger i kælderen.